Står her med Daniel Jensen, som efter nogle år kom tilbage til Strøby, hvor næsten det hele startede. Daniel, prøv lige at fortælle, hvor det er, du har været lidt henne af. Jamen, jeg har været i Vejle, og så et halvt år. Så har jeg været tilbage til Køge et halvt år. Og så kom jeg til Greve med Morten Eskesen som træner. Der var jeg i to sæsoner. Men så blev transporten for lang, og så tog jeg til Herlufsholm, hvor jeg boede nede i Næstved og spillede den sidste sæson. Og nu kom muligheden så for at komme til Strøby igen, så det siger selvfølgelig jeg tak til. Og det, du har spillet både i Køge og i Vejle, det har så været sådan en bobler lige til deres første hold. Altså, du har været tæt på første divisionsholdene, og så har du spillet et andet division i Greve, og senest lidt Sjællandsserie i Herlufsholm, er det korrekt? Det er rigtigt. Ja. Lidt i Vejle der var det, mens de var i deres i SAS-ligaen første gang der. Men der var det mest bare træning med førstehold, altså kampe med andenhold. Og hvor mange år siden er det helt nøjagtigt, du har været i Strøby sidste? Det må være 8-9 år siden, tror jeg. Og hvordan føles det så at være tilbage igen? Det er da bare hyggeligt. Det er dejligt. Alle dem, man kender, og alle dem, man har gået i skole og spillet fodbold med som lille. Det er bare dejligt at komme tilbage. Og når Daniel Jensen kommer tilbage til Strøby, er det så for at slutte sin karriere, eller er det for at komme videre igen? Det er for at få Strøby så højt op som muligt, og hygge sig, og have det godt, mens man spiller. Du mener altså, du har ambitioner på her i Strøby, faktisk? Ja, men jeg skal have ambitioner jo. Ellers bliver det kedeligt. Vi skal da, ja, altså nu. I år der bliver vi op, og så må vi se til næste år, hvordan vi kan få bygget et hold op. Ved du, de få kritikere, du har med hensyn til din spillestil, de snakker lidt om, at du får for mange kort. Du var også lige ved at tale os et par stykker her i dag. Hvad har du at sige til det? Ja, men det må være et udtryk for halvdårlig kondition, så varmen stiger mig til hovedet. Men det er jo bare i kampens hede. Hvordan er det så at spille mod sådan et første divisionshold? Jeg ved godt, nu er det ikke hele førsteholdstruppen, de kører med hele tiden, men det er trods alt spillere med første divisionserfaring. Hvordan føles det at spille sådan en kamp? Jamen, det er altid sjovt at spille mod nogen, der er bedre end sig selv. Så får man testet, hvor man ligesom står, og hvad man skal forbedre frem for alt. Så det er sjovt. Da vi snakkede med træner Lars Jensen i sidste uge, der sagde han til mig, at det bliver i hvert fald ikke tennis i den her kamp. Det har det blevet mange andre netværkskampe, de har spillet i HB Køge. Det fik han jo ret i, selvom det gik stærkt i starten. Altså, I havde meget godt fat i dem sidst. Ja, men altså, de kører måske også lidt på lav blus, sådan da de kommer foran. Men når vi så får scoret, så giver det en lille ekstra, men vi står godt imod, især i anden halvleg. Så ja, men altså, i forhold til vores første træningskamp, så synes jeg, vi kan være meget godt tilfredse med at holde dem på 4 scoringer. Og hvad får et serie 1 hold ud af sådan en træningskamp som det her mod et første divisionshold? Altså nu her, der handler det bare om at få løbet en masse, og så er det selvfølgelig en sjov oplevelse at spille mod nogen, der ligger højt op i rækkerne. Men ellers så er det bare for at komme i form jo til sæsonen. Og så lidt over 300 tilskuere på Strøby Stadion, det er heller ikke hver dag, man ser det. Det kommer nok ikke til at opleve ret tit i serie 1. Nej, men det kan man da håbe på selvfølgelig, men det er altid sjovt. Så godt vejr, så kommer selvfølgelig også flere. Og ja, der bliver scoret en masse mål, og lidt godt fodboldspil, men ellers så meget hyggelig aften jo. Ja.